en smart løsning til at få sorteret stenene fra jorden, i stedet for at have det liggende sådan der i en bunke. Jorden vil jeg gerne anvende til at rette plæne ud, eller plante i, eller et eller andet. Og alle de små stenene her, dem vil jeg bruge nede på mit parkeringsareal ved indkørslen. Og alle de større sten, der ligger her, dem må jeg jo med trillebøren køre om bag laden og smide i den store bunke, der allerede er deromme. 2 cykelfælge, cirka 30-35 strips, 4 små hjul fra byggemarkedet og noget træ, jeg havde stående, som jeg har lavet en ramme af. Og så noget voliérnet, som er kørende.